Hvis de skal vinde nu... Hvem bliver det her? Prøv nu her. Vi skal lægge mærke til, når vi skal spille bolden op. Så hver eneste gang, vi spiller ned på vores kanter, så kommer de frem og presser, ikke? Så der skal være hurtigt spil op ad kanterne. I ved, I bliver presset, Leotrim. Du ved, lige så snart du får bolden, så kommer de op og presser dig. Så skal den hurtigt afsted, ikke? Konstruktion og snak på banen, drenge. Det her, det er mental fucking kamp nu. Det er det mentale, der afgør, hvem der vinder. Okay? De vil også gerne spille fodbold. Det er mentalt. Det bølger frem og tilbage, hvem der vil det mest. Vi har vildt det. Efter vi scorer det der mål, så går de ned. Så får de den der chance, så begynder de at tro på det igen. Nu står deres træner og stiger et eller andet latterligt lort til dem. Men det er vores kamp. Det her, det er vores fucking dag, mand. Det er os, der skal råbe på den her bane, og så skal I fucking tro på det, mand! Kom jo! Okay? Vil du prøve det her? Prøv at høre derinde. Der er ikke nogen tvivl om.